Jeg ved, hvad jeg vil bede om. Jeg vil have en kage i form af en Barbie. Nå, det er fornemt. Jeg har denne dukke lige her. Lad os redde hendes hår og sætte hende på en stol. Lad os tage vingummihjerterne og putte dem i en form. Nu lad os spidse formen med gelé. Godt, nu lad os fylde dispensen med noget af min jordbærmarmelade. Har du set mit køkkenredskab? Det er et meget nyttigt værktøj. Nu lad os hælde marmeladen her. Tilsæt noget mælk og derefter forskellige farver af gelé. Meget, meget godt. Lad os fjerne formen og se, hvad vi har lavet. Hvilken smuk gelækage. Lad os sætte dukken indeni og se geléen ryste. Så sjovt. Hvor kommer denne stærke vind fra? Bare rolig, bedstemor. Det er min dukkes ekspreslevering. Yay, perfekt. Og lige til tiden. Jeg har den. Hvad laver du, kok? Nå, kom nu. Det er slut nu. Her er min fantastiske dukke. Lad os sætte den i kagen. Jeg har faktisk allerede samlet den. Nu skal vi have en masse flødeskum på den kage. Ja, fantastisk. Nu skal vi jævne det ud. Lad ligge sådan. Frugtspærlen. Nu? Kagen viste sig at være for træt. Ser du? Næste tager vi mastikken og ruller det noget. Derefter skærer vi det overskydende af og skærer det i halve fra den ene side. Så ruller vi det ud igen og laver et smukt mønster med en spyd. Ja, det bliver meget smukt. Nu gør vi det meget, meget forsigtigt, og halen er lige her. Se den havfru, Barbie. Vidunderligt, men det er ikke alt. Så lægger vi de forskellige farvede mastics i formen, takker dem ud, og her er havtema dekorationer. Nu har vi brug for noget blå gelé og et smukt mønster. Når alt er klart, sætter vi dem bare på kagen. Perfektion. Wow, chef. Nå, jeg har en bedre idé. Smør flødeskum ud, og man kan ikke få for meget af det. Kevin, det er for meget. Alt flyver på os. Hvad? Jeg kan ikke høre dig. Fløden larmer så meget. Og se på det. Jeg har en perfekt kjole til denne Barbie. Den ligner hende præcis. Wow. Nu har jeg brug for denne form, og jeg vil fylde den med vandmelonsirup. Så kagen er den perfekte kjole til Liv. Selvfølgelig, glem ikke pailletterne. Haha. Så den skinner smukt. Hej. Liv, gå videre og prøv den. Ja, du har ret. Velbekomme, skat. Wow! Du lavede kagen så hurtigt. Hvilken smuk dukke. Jeg skal løfte den op. Ikke? Den ligner mig. Så smuk. Der er endda glimmerstrøssel her. Lad mig prøve den. Ser lækker ud og smager endnu bedre. Hvad er det næste? Det er en gelækage. Hvordan det ryster så sjovt. Jeg har aldrig spist noget lignende før. Så lysende. Geléen er så blød. Jeg elsker det. Hvad er det næste? Wow. En Barbie havfrue. Jeg vil gerne smage et stykke. Hvad er det?
Karamel. Fantastisk. Lad os prøve selve kagen. Jeg elsker det. Så lækkert. Jeg kan virkelig ikke vælge en vinder. Jeg kan lide alle kagerne. Derfor tror jeg, at I alle vinder. Jeg elskede dem alle. Hurra! Den første sejr er fælles. Venskab har vundet. Nu vil jeg have nogle spejlæg. Jeg har ikke spist morgenmad endnu. Dette er en opgave for et barn. Vi takker æggene. Wow, bedstemor sin. Ja, jeg besluttede, at jeg har brug for de friskeste æg. Lige den rette mængde. Takke kylling. Kog æggene. De er helt sikkert kogte nu og varme. Nu er de kolde. Pil æggene. Adskil æggehviden fra æggeblommen. Nu vælger vi den smukkeste farve, for jeg vil have blå. Det er fantastisk. Næste vælger vi orange, rød og grøn. 2, 3. Nu dypper vi æggehviderne i vandet. Og det farver. Æggehviderne er blevet farvet, og vi lægger dem på en tallerken. Næste tager vi os af æggeblommerne. Vi putter dem i en blender, tilføjer noget ostesauce og blander det hele sammen. Perfekt. Nu overfører vi blandingen til en sprøjtepose. Og læg det i de farvede proteiner. Bedstemor, du kommer til at brænde os. Kom nu. Virkelig? Jeg tog en lille lover. Det er tid til at tage det ud. Og hvad? Risen er perfekt kogt nu. Vi lægger det på tallerkenen og laver en bjørn ud af denne ris. Fint. Og nu tager vi et æg og slår det ud. Perfekt. Nu skal vi lage rørig. Lad os blande det hele godt med disse spisepinde. Og det er klar. Nu lægger vi det på vores risbjørn, som om det er et tæppe. Og tilføj noget ketchup. Klar. Det er lækkert. Hvad? Nej. Jeg glemte helt liv. Jeg finder på noget nu. Alle kinderæg er væk. Hvad skal jeg gøre? Jeg ved det. Lad os tage en pakke Pringles. Så et æg, slå det ud i en krukke, bland det hele sammen. Og tilføj en pølse. Lige sådan. Vi ryster og varmer det lidt op. Og det er klar. Perfekt. Nu er det tid til nogle saucer. Og klar. Liv vil elske det. Kom nu. Velbekomme, Liv. Wow, du har gjort et fantastisk stykke arbejde. Hvor skal jeg starte? Farvede æg. Lad os prøve dem. Det er godt. Og hvad er dette? Bjørnen under æggetæppet? Lad os prøve der. Det er super lækkert. Hvad med denne her? Jeg har brug for bestikket her. Lad mig skære det. Wow, så kreativt. Lad os prøve. Lækkert. Hvad er det? Hvorfor brænder det indeni? Jeg brændte det hele. Så vinder Kevin. Juhu. Hurra. Jeg vidste, at Liv ville kunne lide det. Jeg er den bedste. Nu vil jeg have en cocktail. Jeg har brug for en forfriskning. Selvfølgelig, kære. Det er godt, at jeg altid har en stor kniv med mig til at skære sådan en stor vandmelon. Lad os se, hvad der er indeni. Wow. Den er ret modent. Perfekt. Lad os nu skære den i trekanter. Perfekt. Læg det på tallerkenen. Og nu skal vi bruge en spray. Lad os fryse vandmelonen. Perfekt. Nu river vi vandmelonerne direkte ned i glasset.
Lad os tilføje noget is. Masser af det og hælde lidt vand i. Pynt med appelsin og vandmelon. Og så er det færdigt. Wow, bedstemor, du er så god. Og der er stadig noget vandmelon her. Må jeg få noget? Tak. Nå, lad os prøve det. Au, mine tænder gør ondt, og de faldt ud. Bedstemor, hvad skal jeg gøre? Vi ordner det. Skat, her! Læg et par tyggegummier her. Og tag noget chokolade. Tak, bedstemor. Det er bedre nu. Wow, faktisk har jeg en idé. Lad os lægge chokoladeslik på tallerkenen, så tilføje nogle Oreos og også noget chokolade. Jeg elsker det. Lidt is. Og selvfølgelig chokolademælk. Alt, der er tilbage, er at blande det hele sammen. Og nu får vi en milkshake. Nå, lad os prøve det. Hej. Hvor kom det fra? Det var så hårdt. Men jeg fik presset saften ud af hver appelsin. Nu lad os hælde saften i et glas. Lige her. Nu lad os hælde appelsinjuicen og sætte den i fryseren. Og nu vil jeg bruge nogle jordbær. Lad os putte dem i shakeren og ryste. Og med al din kraft. Lidt mere. Kok! Du ryger allerede. Stop! Tak. Jeg blev lidt ræset med. Nu hæld jordbærsaften i glasset. Lige her. Pynt med lidt mynte og færdig. Liv, prøv det. Selvfølgelig. Lad os starte med et stort glas. Hvad er der indeni? Jordbær. Fedt. Jeg kan lide det. Jeg drak det hele og bemærkede det ikke engang. Wow, hvad er det her? Vandmelonlimonade. Sweet. Selv appelsinen er lækker. Lækkert. Hvad er det næste? Det ser meget mærkeligt ud. Jeg vil ikke engang prøve det. Bedstemor vandt. Wow, jeg er så glad. Tak, Liv. Hørte du det? Så, hvad ønsker du i dag? Jeg vil have en hamburger. Her er den. En hamburger. Vidunderligt. Jeg vil lave en dejlig hamburger til dig, og jeg får brug for dette store rør. Jeg putter nogle salatblade, alle mulige grøntsager, selvfølgelig ost, bøffer, flere grøntsager, og så dækker jeg det hele med en bolle. Hvad laver han? Meget interessant. Hans hår er stort. Det er en kæmpe burger. Der mangler kun at hælde sauce over hele retten. Det bliver utroligt lækkert. Der bør være mere sauce. Det er vidunderligt. Og jeg vil lave min egen hjemmelavede burger. Vi skal bruge lækre og sunde ingredienser, som græskar. Det virker måske ikke som om græskar og hamburger har noget til fælles. Men det vil lave vidunderlige boller. Videre. Næste skal jeg bruge kål. Nogle få blade. Det bliver en meget appetitvækkende ret. Mest vigtigt, vi har brug for vitaminer. Masser af vitaminer. Julerødder, peberfrugter og mange forskellige andre grøntsager. Bedst! Kald mig en Maggie Patty. Smukt. Det er utroligt. Sætter det på vores burger og sluttouches. Hvad med dig? Det er bare forfærdeligt. Skørt. Det er rigtigt. Jeg kan lave en sød burger. Jeg tager et stykke tyggegummi og sætter det i stedet for en kotelet. Sådan der! Nu skumfiduser og masser af marmelade. Jeg vil hælde jordbærsauce over det hele. Ja, det er så lækkert. Det er bare fantastisk.
Jeg fik den flotteste burger. Selvfølgelig, skat. Vi er klar. Hvad er det? Jeg tror, jeg starter med denne burger. Lækker. Så appetitvækkende. Fantastisk. Mums, jeg ved ikke rigtigt med denne her. Den er så mærkelig. Hvad er her? Jeg ved det ikke. Grøntsager. Lad os prøve denne lille en. Det må være vidunderligt. Jeg prøver det. Det smager så godt. Ved, det er det paradis. Min dag. Ja, jeg vandt. Jeg klarede det rigtig godt. Fyrene, tjek dette fantastiske spil ud. Et sjovt spil. Helt sikkert. Download Multi-Do Sword-spillet på Google og Apple Store. Spil! Hav det sjovt med Multi-Do Sword. Hvad vil du nu? Vil du have noget lækkert? Pizza. Selvfølgelig, jeg gør det hurtigt. Jeg skal have en mexicansk pizza. Det er så sjovt. Mine hænder danser. Ja, men lad os stoppe med at danse. Lad os begynde med en peber. Jeg laver en meget interessant pizza. Det vil... Vær en vulkan! Det vil... Hældesauce overalt. Et tykt lag. Selvfølgelig drysser man forsigtigt lidt ost. Så meget. Svampe? Hvad? Nå ja. Selvfølgelig har vi brug for noget pepperoni. Det vigtigste i en pizza er... En lille spion. Jeg vil tilføje en dråbe af... hot sauce. Bare en dråbe. Wow. Mine rød er brændt. Hvad er det? Gud, det er helt... Dufter fantastisk. Jeg river nok osten først. Lad os få masser af det. Pizza bør virkelig have en masse ost. Interessant sauce. Jeg hælder den også. Noget krydderi. Endnu mere af det. Et par blade. Og vi skal have det i ovnen. Det er så lækkert. Dufter fantastisk. Jeg synes, din pizza er lækker. Og nu vil jeg lave min signatur vandmelonpizza. Vandmelon har trods alt så mange vitaminer. Dette bliver bunden til pizzaen. Jeg skærer den med det samme i stykker. Det er bedre. Jeg vil også tilføje meget lækre bær og frugter. Dekorer den med bananer og kiwier og jordbær og alt muligt. Så er vi klar. Wow! Lækre pizzaer. Jeg tror, jeg vil starte med denne her. Den strækker sig så fint. Så osteagtig. Ja. Aha! Lækkert! Lad os tjekke den næste linje. Nej, du tager helt fejl. Alt for meget ostersauce. Dette er en meget velsmagende pizza. Nå, sidst men ikke mindst frugtpizzaen. Ja, denne smager helt fantastisk. Vandmelon, banan og bær. Denne her er vinderen. Tak. Nå. Jeg vil have en regnbue, ligesom denne. Men hvad betyder en regnbue? Nå, okay. Jeg har fundet på noget. Jeg tager speciel maling. Det er meget lækkert i forskellige farver, som jeg vil hælde i dejen.
Lad os lave dig i flere farver. Wow, jeg er en ekspert. Fanta. Jeg har ikke mere, men det er okay. Jeg har masser af drikkevarer. Se disse sodavand. Nu lidt sukker. Masser af sukker. Perfekt. Lad os blande det hele sammen. Wow, ret sejt. Jeg har en speciel flaske her. Vi skal hælde vores blandinger i den. Fantastisk. Se de farverige lag. Wow, det virkede. Nu er det tid til at skære. Det er helt sikkert frosset nu. Perfekt timing. Se! Vi har gelé nu. Nå ja. Hvad skal jeg gøre? Lad os komme i gang. Jeg har farvet dig. Min første opgave, det er at rulle den ud. Jeg får flere kager i forskellige farver. Jeg lægger dem oven på hinanden. Jeg har også fået kager i forskellige farver. Nu har vi brug for noget flødeskum. Jeg gør det meget pænt og forsigtigt. Lægger en kage oven på den anden. Nå, nu har vi brug for flødeskum over hele kagen. For Bill? Hvid kage er for kedelig, så jeg vil dekorere den. Masser af sukker, masser af slik. Se lige disse slikkepinde. Det vil være meget smukt. Nå, den unge vil have en regnbue. Hun kommer til at få en. Hvad har du der? Nej. Se, hvad jeg har gjort. Jeg har fået en farverig regnbuerulle. Jeg vil pynte den med flødeskum og jordbær. Det er som en sandwich. En sød sandwich. Min barnebarn vil virkelig kunne lide det. Se, hvad jeg har. Dette er et mesterværk. Ja, alt her er så lækkert, så interessant. Denne flaske ryster. Det er lækker gelé. Ja! For mig. Nej! Skal jeg fortsætte? Jeg tager disse sandwiches. Wow, der er jordbær indeni. Og blød. Jeg gjorde det. Vi burde også prøve denne. Lækre slikkepinde. Jeg vil have det hele på én gang. Spis lidt chokolade. Det smelter bare i munden. Vent! Æd! Der er en regnbue indeni. Og den smager så godt. En fantastisk kage. 10 ud af 10. Så delikat og luftig. Ja, jeg er vinderen. Hej, det er... Jeg elsker at se madlavningsudfordringer. De er så sjove. Jeg vil have mere vandmelon. Nej, ikke det. Jeg er løbet tør for vandmelon. Nej, jeg har spist det hele. Jeg vil have mere. God idé. Jeg kan lave min egen madlavningsudfordring. Lad os komme i gang. Jeg vil have vandmeloner. Hvad skal vi gøre med dem? Jeg vil have en vandmelon. Forbered den til mig. Du er med i min madudfordring. Wow! Den er klar, Brittany. Jeg tror, jeg starter. Først skærer toppen af vandmelonen. Ligesom det. Ja, det er det. Vi nåede ind til vandmelonens frugt.
kød. Det skal piskes med en stavblender. Kokken, Lølle, du skal være forsigtig. Jeg er dækket af vandmelon. Hun tager min yndlingsferiebluse. Dette er alle dine blender. Ups, undskyld, bedstemor. Men hvor var jeg? Wow, det har jeg helt sikkert brug for. Det samme som hele enheden med Skittles. Det er fantastisk, at alle smagene er delt op. Jeg vil bruge hver enkelt til min vandmelon. Lad os se. Hvis du forstår min idé, vil jeg have en jelly-vandmelon med Skittles. Lille Britney elsker Skittles og vandmelon, så hvorfor ikke kombinere dem? Vi puttede alle slags Skittles i vandmelonen. Klar. Og nu skal du lave en gelatineblanding, så vandmelonsaften bliver til gelé. Jeg har allerede lavet gelatine og hældt det i vandmelonen. Det virker. Men hvordan køler jeg det? Alt, hvad jeg har brug for, er i min rygsæk. Wow! Det er rigtigt. Miley har ikke noget imod, hvis jeg låner en Mentors hvad. Jeg tror aldrig, hun vil opdage det. Den friske græs og mentol. Legemålene skulle køle geléen inde i vandmelonen. Wow, jeg blev pludselig kold. Jeg begynder at fryse. Shao har fundet på noget igen. Jeg har også fået en idé. Jeg vil lave honninggelé og hælde det i en vandmelon. Det vil blive lækkert. Jeg vil lave gelé af hula hula. Jeg har meget af det. Og nu taler jeg her. Super. Krydret chips? Wow. Nå, jeg har en idé. Jeg giver dem til bedstemor. Bedstemor, vil du prøve dem? Nå, lad os prøve. Hvad er det? Åh nej. Hvorfor brænder min tunge? Min mund er i brand. Ja, bedstemor. Mit plantearbejde. Det smeltede. Du er nødt til at advare mig om bivirkningerne af slikken, Miley. Bedstemor, jeg er ked af det, men vil du have en chokoladebar? Her, jeg tilgiver dig. Tak for chokoladen. Nu forvandl flasken med Hubba Bubba til en vandmelon. Og det bliver fantastisk, bedstemor. Hvad har du fundet på? Jeg vil lave en vandmelon med chokolade. Min opskrift er meget enkel. Sådan lavede min bedstemor det til mig. Du skal skære vandmelonerne. Og nu, du skal selvfølgelig prøve dem. Okay, vi putter chokoladecremen derinde. Men først så smelter vi chokoladen. Så, når chokoladen er klar, forbereder vi alt til fyldet. Fløde, smeltet chokolade i skålen. Bland det hele sammen. Og mens chokoladecremen blev lækker, fyld vandmelonen med chokoladecreme. Hvilken lækker ret for Britney. Prøv det. Wow, så mange lækre ting. Hvor skal jeg starte? Jeg kan næsten ikke beslutte mig. Nå, det er rigtigt. Jeg starter med denne vandmelon. Hvad er der i? Chokoladecreme. Det er fedt. Jeg elsker det. Jeg har aldrig prøvet det før. Hvad er der ellers? Lad os se. Det er rigtigt. Vandmelon gelé. Og der er en masse Skittles indeni. Jeg elsker det. Lad os prøve dette. Jeg kan ikke lide skallen. Jeg skal have fat i geléen. Det er så lækkert med mine yndlingsslik. Lad os se, hvad min søster har lavet til mig. Vandmelon. Flydende tykkegummi-gelé. Så lækkert! Helt fantastisk. Jeg kan blæse en boble ud af fyldet. Det er så fedt. Ja. Det er besluttet. Miley vinder. Du er seriøs? Men jeg prøvede virkelig hårdt. Jeg kan dele opskriften. Nu vil Den jeg er have virkelig pasta. lækker. Jeg er så sulten, og jeg kan ikke spise vandmelon mere. Selvfølgelig, skat. Lad os få alt gjort klar. Jeg vil bruge en særlig pasta. Dette er cannelloni. De er meget store og lækre. Læg alle cannelloni i en rund form. Nu lægger vi et stykke ost i hver. Det mangler kun at smøre toppen med tomatpasta for at gøre det endnu mere velsmagende. Lige sådan. Det er da allerede så smukt. Men en idé kom til mig. Jeg har brug for mere ost. Jeg vil rive ost på toppen. Bedstemødre har deres egne tricks også, ved du.
Se, hvor dygtigt min hund kan rive denne ost. Perfekt! Bedre end et riverjern. Nu kan jeg helt sikkert sætte pastaen i ovnen. Okay, har bedstemor allerede forberedt alt? Det er tydeligt, at amatører er i gang med madlavningen, og jeg som professionel vil selv tilberede pastaen. Desuden har jeg en gennemprøvet opskrift fra en italiensk ven. Dejen skal farves med madfarve, så den bliver lys og farverig. Jeg vil gerne lave min egen pasta med reje. Baby Brittany bør sætte pris på dette. Nu skal dejen rulles ud til et meget tyndt lag. Skær den farvede dej i lige strimler. Sådan der. Nu former vi dejen til pasta. Jeg har allerede forberedt og udrullet et lag almindelig dej med spredte striber af farvet dej på det. Nu ruller vi det hele ud. Sådan der. Min yndlingskagerulle. Med spredtfyldet vil jeg have rejer. Lige sådan. Og nu skærer vi det i lige del. Perfekt! Selvfølgelig skal vi nu få det til at se ud, som om det er... Andy, se på det. Er det ikke smukt? Og pastaen er klar. Lad os lægge den på tallerkenen. Og saucen i midten. Jeg er færdig! Savnede du mig? Min pasta er klar. Se hvor flot det blev. Mens jeg bar det fra ovnen, var jeg ved at spise det selv. Millie, skat, hvad har du gjort? Nå, jeg skal koge noget vand. Og det er gjort. Og nu tager vi instantnudler, hælder alle krydderierne i og hæld kogende vand over det hele. Det eneste, der mangler, er at blende det og servere Brittany. Det er klar. Min Gud, hvor lækkert det hele ser ud. Hvor skal jeg starte? Se der. De er som slik. Lad os putte dem i saucen og prøve. De er lækre. Men vent. Nej, de smager forfærdeligt. Jeg kan ikke lide det. Lad os prøve, hvad der er her. Kinesiske nudler. Det skulle være lækkert. Lad os prøve det. Hvor lækkert. Det er smiley. Det er for meget. Jeg vil ikke spise stærk mad mere. Det ser lækkert ud. Lad os prøve det. Gud, det ligner næsten en kage. Duften er bare utrolig, og det er så strækbart. Lækkert! Jeg giver bestemt sejren til bedstemor. Virkelig, rigtig. Sejren er min. Jeg er så... Jeg er allerede færdig med at tegne. Jeg viser dig nu. Jeg vil have chokolade. Min Gud, en cool ret. Endelig vil jeg være glad for at lave chokolade til min lille søster. Jeg har endda de rette forme. Der er en hjerteform, og den er så sød. Og vi lægger M&M's i hvert hjerte. Og nu lægger vi en marmeladeøl i hvert hjerte. Bare sådan. Nu hælder jeg boblende karamel ovenpå. Det har en smag af eventyr. Ser du? Hæld Nutella i hver form. Jeg elsker det. Brittany elsker det også. Og hun vil kunne lide min chokolade. Her er noget Nutella. Og her og der. Mere Nutella. Nu sender vi det hele til at fryse i køleskabet. Se på mit søde køleskab. Vi ses snart. Skat. Hvor dejligt. Godt arbejde. Jeg har altid vidst, at du vil gøre alt for Brittany. Til at begynde med sender vi forskellige chokolader til ovnen, skruer op for temperaturen Kom lidt ind i ovnen. Chokoladesmelte. Denne gang vil jeg hakke bærene. Skær friske bær lige sådan. Jordbær, blåbær, alting er så lækkert og meget sundt. Chokoladen er smeltet. Lad os få hende ud. Brug nu en strikkepind til at blande al chokoladen sammen. Wow, så hvor smuk.
Det er også lækkert. Jeg sætter det væk. Nu tilføj jordbær og blåbær til chokoladen. Jeg vil få ikke kun lækker, men også sund chokolade med bær til hende. Fantastisk. Alt er klar. Nå, det er tid til at vise dig, hvordan virkelig lækker chokolade ser ud. Se, hvad der er sket med min. Det er en skovturkis-chokolade, som jeg malede i fødevarensekvenser, så den skinner smukt. Det er fantastisk. En idé kom til mig, og jeg gik i gang med at skildre havet og stranden på denne smukke chokolade. Vi laver en slags skum fra bølgerne af hvid chokolade drysset med sukker og tilsætter nogle skaller. Et par flere detaljer, og så er det næsten færdigt. Nu tager vi den anden chokoladebar og dækker den med peanut butter. Smør forsigtigt hele chokoladen, og dæk nu med den anden chokoladebar. Og min chokolade er klar. Fedt. Jeg var lige ved at glemme min løbeliste. Jeg har alt klar. Lad os hoppe til Britney. Det er min drøm. En masse chokolade. Alt er til mig. Start med disse to. Disse prøvelser er i form af hjerter. Wow. Er det sådan, karamel eksploderer? Fantastisk. Lad os prøve denne chokolade fra bedstemor. Den er næsten færdig. Som flydende wow. Med bær også. Super lækkert. Mums. Lad os se, hvad denne her Wow. har. Det ligner en strand. Og der er også peanut butter i. Lækkert. Men jeg skal kun vælge én vinder. Hvad skal jeg gøre? Hvem er det? Vinder. Okay, ja. Denne chokolade, den er den bedste. Britney. Tak. Jeg er den bedste. Har du hørt det? Lad os starte vores kulinariske udfordring. Tiffany, har du fundet ud af, hvad du vil have endnu? Hvor er tegningen? AI'en tilføjede alt for mig. Jeg vil have det i form af en elefant, en haj og en træstamme. De er meget populære nu. Sikke en fed idé, Tiffany. Jeg vil begynde at lave en træstamme lige nu. Dens navn er faktisk Tin Sukker. Nå, vi samler kagerne. Kagerne vil være chokolade, og cremen vil være vanilje. Hvert lag skal være dækket med fløde. Og vi laver en rund kage. Nu skal jeg bruge noget mastic. Og selvfølgelig skal jeg bruge en pensel. Hvad er det? Jeg kan ikke huske sådanne eventyr. Tiffany, skat, vis mig det igen. Tak. Her, bedstemor. Lav en ret i form af Lili Larilla. Okay, en elefant. Men hvorfor er den grøn? Okay, jeg gør det. Jeg har en kaktus til den ting. Nå, lad os sætte denne hat i form af en elefant og nogle søde skov. Klar, bortset fra det er stikkende. Alice, har du allerede lavet en kage? Ja, lignende ikke. Det er som om det er fra billedet. Nu lad mig tilføje nogle ben og arme. Sejt. Og hans yndlingsbat. Bedstemor er ikke rystet. Nej, det er stikkende. Kok, hvad med dig? Nå, jeg har allerede tænkt på alt. Jeg skal lave en haj. Lad os starte med en blomst og lave dejen, og derefter kagen. Jeg spekulerer på, hvordan han vil gøre det. Et øjeblik. Jeg er næsten færdig. Voila. Det blev meget lige tegningen, som Tiffany viste os. Nå, prøv det. Wow! Har du virkelig lavet kager baseret på mine tegninger? Det var det, jeg ønskede. Jeg vil snart prøve det, men der er noget galt med bedstemors ret. Kan jeg overhovedet spise dette? Mine fingre. Jeg stak mig selv. Ups. Jeg er ked af det, Tiffany. Jeg misforstod opgaven. Okay, jeg vil hellere prøve Alices kage. Hun har virkelig gjort sig umage. Det kan man se. Og det er så lækkert. Og chokoladeagtigt. Og her vi prøver denne finde. Hvor sødt. Og nu skal jeg prøve selve kagen. Wow, jeg elsker kager. Fantastisk, hvilken fornøjelse. Men hvem vil vinde? Alice eller Kok? Kok, sejren er din. Ja, jeg vidste, at jeg kunne slå dig. Jeg ville give op så let. Rolig nu, bedstemor. Jeg vil have noget lækkert. Kok, hvad laver du? Jeg besluttede at lave en kage. Alt det, du elsker, er her. Vil du prøve det? Fordi denne glasur er lavet af Skittles. Se bare, hvordan det flyder. Nej.
hvad med, at du laver noget med slik? Jeg vil have, at der skal være mange af dem. Okay, lad os finde ud af noget. Jeg har brug for denne form. Vi skærer en cirkel ud af kagen, og vi dækker den med creme bagefter. Lige sådan. Fantastisk. Nu tilføjer vi en anden farve og fløde igen. Perfekt. Lad mig hælde en anden farve på kagen og mere fløde. Det bliver flerfarvet. Bare se på det. Okay, nu den sidste. Og vi skal tilføje så mange slik indeni. Se på denne pakke. Lige ind i dette hul. Ja. Se på det. Præcis hvad Tiffany ønskede. Nu, lad mig lægge kagen på toppen og glem ikke glasuren. Det er vigtigt ikke at skynde sig og gøre alting jævnt. Perfekt. Nå, selvfølgelig vil jeg tilføje S i midten. Nå, så ved jeg også, hvad jeg skal gøre. Jeg har brug for chokolade. Mere end det. Vi putter det i en skål. Derefter varmer vi det med en hård tørre. Varm luft vil smelte det til en flydende tilstand på 1 sekund. Fantastisk. Vidunderligt, det virker. Nu, lad os gå videre. Det skal fryses. Jeg vil bruge sprayen. Hvilken kraftig hårdtørre. Hvordan slukker jeg den? Den stoppede. Hvor er min paryk? Hvor blev den af? Jeg har det på lige nu. Hvad betyder det? Har du også mine briller? Giv dem tilbage. Jeg kan ikke se noget uden dem. Og giv mig mit hår tilbage, din bølle. Det var sjovt, kok. Det så godt ud på dig. Jeg har brug for nogle Maltesers. Vi lægger det i en chokoladeform. Mere end det selvfølgelig. Jeg skal fylde det helt ud. Nu dækker vi med den anden chokoladehalvdel og tilføjer etiketten. Det ligner en kæmpe Malteser. Okay, godt. Jeg vil få mig selv gjort ren. Og har du gjort alt færdigt? Nå, jeg har brug for en vandmelon. Lad os skære den op i 2 halvdele. Fantastisk. Nu trækker vi stangen ud og tager den ud. Jeg gør det med min specielle ske. Perfekt. Nu skal jeg putte disse kugler i denne vandmelon. Lad mig fylde den ud. Nu tilføj nogle druer. Og brumbær. Og læg den anden halvdel ovenpå. Tiffany, prøv det. Wow, du gjorde det. Maltesers, vandmelon og Skittles. Lad os starte med Skittles. Okay, lad mig skære et stykke. Wow, så mange slag. Fantastisk. De er så lækre, og kagen er også god. Fantastisk. Nu vil jeg prøve Maltesers kugle. Lad mig skære den. Wow, så mange Malteser kugler indeni. Og chokoladen er så lækker. Men jeg er mere interesseret i Malteser-kuglerne nu. De er så sprøde. Det smager meget godt. Nå. Og alt, der er tilbage, er at prøve vandmelon. Den skal også skæres. Wow. Se der. Den er tom. Vent. Den anden halvdel er ikke. Der er vandmelonfrugtkød her og forskellige bær. Jeg kan lide det. Ikke dårligt. Men vinderen er kokken. Wow, dette er min anden sejr, Tiffany. Tak. Bedstemor, så du det? Jeg er den bedste. Yeah. Nu lav noget sushi til mig. Jeg er så sulten. Ideen er klar for mig. Jeg er klar til at begynde at lave det. Vi tager nori, spreder ris på det. Dernæst fordeler vi det hele. Fantastisk.
Nu folder vi det og putter noget ost, agurk og ruller det. Voila, perfekt. Nu lægger vi fisken ovenpå og ruller det igen. Nu skal jeg bare skære det og smukt anrette det på tallerkenen. Glem ikke kirsebærerne, lidt wasabi, og det er klar. Slutningen. Nå, jeg kan ikke rigtig lide det, du lavede, men jeg vil gøre det bedre. Jeg vil bruge denne agurk, og med en grøntsagsskræller vil jeg lave striber af denne agurk. Læg dem på den specielle måde. Se på det. Så smukt. Nu tager vi blenderen og putter 3 peberfrugter i det. Æg med låget og tænd på det, så alt bliver knust. Det virker. Nu tager vi en ske og spreder det ud på agurken. Dette bliver fyldet med flødeost. Nu lader jeg mig rulle det. Og her er de, vores smukke, vidunderlige agurkeruller. Lad os tilføje lidt mere fyld ovenpå. Bedstemor forstår ikke, at ingen kan lide grøntsagsruller. Men søde er en anden sag. Jeg tager tyggegummiet og ruller det ud med kagerullen. Perfekt. Nu har jeg et lag. Nu vil jeg tage cremen og presse den ud. Så drysser vi M&M's, vejngummibamser og Nurs. Og nu ruller vi det ind. Perfekt. Se på disse smukke tyggegummiruller. Søde og lækre. Velbekomme. Og jeg vil prøve alt. Lad os starte med klassikerne. Philadelphia. Vent, hvorfor kan jeg ikke gøre det med spisepinde? Okay, jeg bruger mine fingre i stedet. Lækkert. Hvad med her? Er det en grøntsagsrulle? Det ser ikke godt ud. Det er ulækkert. Jeg kan ikke lide det der. Lad os prøve nogle andre. Wow, er det sødruller? Det er det, jeg elsker. Jeg er chokeret. Det er så lækkert. Jeg har aldrig spist noget bedre. Så godt. Lækkert. Tiffany, hvad er der med dig? Hvem har vundet? Hallo? Har du ikke fundet ud af det endnu? Alice, sejren er din. Hurra. Tak, søster. Du kan få en kuffert med penge, men hvis du laver Dubai-chokolade til mig, alle vil have et forskelligt budget til dette. Alex vil lave chokolade for $1. Der er ikke mange ingredienser her, som du kan se. Og Jane vil lave mad for $100. Der er allerede meget mere at vælge imellem her. Men Max vil lave chokolade for $1000. Hans ingredienssæt er imponerende. Hvis alle er klar, så lad os komme i gang. Det er en god idé. Vi tager chokoladen ud. Lige sådan. Nu sætter vi det i formen. Læg chokoladebarerne ud. Og nu smelter vi det med en hårdtørrer. Her er det. Jeg skal bringe det til en flydende tilstand. Fremragende. Lige hvad jeg havde brug for. Alex, tag det. Wow. Okay. Det her kan også være nyttigt for mig. Jeg vil smelte min lyserøde chokolade. Nå, det var hurtigt. Se, du har nogle billige chokolader, og jeg har meget bedre. Denne form er lille, men denne er enorm. Vi fylder den stadig med chokolade fra fontænen. Det kan også være nyttigt for mig, da Max smed det væk. Jeg kan bruge det. Tag min flydende chokolade og hæld det i formen. Jævnt lag. Og nu skal jeg fryse det hele. Jeg kan låne en spray fra Jane. Hvad laver du? Alex, det er ikke fair. Det er mit. Okay. Jeg er nødt til at lave mad lige nu. Vi tager en særlig pasta til Dubai-chokolade. Der er pistache og lækker kadaifi-dej. Det er så godt. Så hælder vi mere chokolade over det ovenpå. Så dejligt. Og
Jeg bruger lyserød Nutella til følget. Mere end det, faktisk. Det er det. Nu hælder vi et lag chokolade over det hele. Jeg har en anden idé. Jeg vil lave candy floss. Jeg har en maskine til det, og jeg har sukker. Vi hælder bare sukkeret ind, og nu ruller vi candyflossen på en pind. Det virker. Ingen fortalte mig, hvordan jeg skulle bruge sukker. Jeg lavede candyfloss, og jeg vil bruge det til fyldet af chokoladen. Lækkert. Lige sådan. Lægger vi det, og hælder mere chokolade ovenpå. Fantastisk. Nå, jeg skal bruge guld. Jeg gnider det på chokoladen ved hjælp af denne kødhakker. Se der. Guldstøv kommer ud. Fantastisk. Drys det over chokoladen. Vidunderligt. Nu er kokken allerede her. Prøv min chokolade. Wow. Du gjorde det så hurtigt. Lad os starte med Max. Hvordan bider jeg det af? Ja, jeg bryder det op. Okay. Nutella-fyld. Det er en god idé. Det blev lækkert. Max, du gjorde arbejdet. Og hvad gjorde dine kolleger? Og jeg har også fået noget lækker chokolade. Prøv det. Selvfølgelig. Det ser lækkert ud. Lad os tage en bid. Pistachefyld. Klassisk Dubai-chokolade. Og hvad gjorde Alex for $1? Lad os bryde det. Wow, der er candy floss indeni. Lækkert. Alex, du gjorde det godt. Tag din præmie. Jeg kan ikke tro mine egne øjne. Fyrene, jeg vandt. Er I ikke glade for mig? Jeg vil ikke dele det. Nu laver Jane mad for $1. Der er ikke mange ingredienser, men der vil komme noget ud af det. Max vil lave mad for $100. Ingredienserne er allerede bedre her. Og Alex laver nu mad for $1.000. Fedt. Lad mig vise dig, hvad du skal lave. Og det vil være en milkshake. Jeg vil vente. Jeg har en jordbær. Okay, lad os mase den med en udskåret gaffel. Lejsen. Jeg tror, det virker. Lad os hælde det i en kop. Nu hæld mælken over det hele. Og det viste sig slet ikke at være så appetitligt. Okay. Din cocktail er så billig. Lad mig vise dig, hvordan du laver en virkelig lækker cocktail. Hæld jordbær i blenderen med mælk. Nu, tænd for den og mix det hele sammen. Fantastisk. Jeg vil lave cocktails af forskellige bær. Der vil være jordbær, druer og blåbær. Vi pynter det hele med flødeskum. Og det eneste, der mangler, er at drysse med farvet krymmel lige ovenpå. Vi indsætter et sugerør bagefter i hver af disse cocktails, så kokken kan drikke komfortabelt. Du har bestemt ikke det. Så sejt. Han har 3 cocktails. Nå, det øger hans chancer for at vinde. Og jeg har toiletpapir tilbage. Jeg laver et cocktailrør ud af det resterende papir. Tror det vil fungere? Nå, jeg har brug for is. Det er så lækkert. Moms. Overfør til et større glas. Nu varm det op med en hårdtørrer, så isen smelter. Dette bliver min cocktail. Fantastisk. Nu dekorerer det med fløde og forskellige lækkerier ovenpå. Kiks, chokolade. Jeg vil lave mange slikdekorationer. 5 sekunder. Det blev smukt, ikke? Fedt. Kokken kommer. Hvad har I lavet? Pral med det. Max har 3 cocktails. Lad os prøve den første. Ret lækker. Den anden er fremragende. Og den tredje, ikke dårlig, Max. Du har gjort et godt stykke arbejde. Tak, kop. Nu er det Janes cocktailfest. Hvad har du lavet? Dette papir. Jeg har ikke engang lyst til at prøve det, Jane. Vent, du må. Det er faktisk lækkert. Fint, hvis du insisterer. Kuk! Hvad var det? Okay, lad os se, hvad du har her, Alex. Småkager på toppen og nogle andre chokoladegodter. Fantastisk! Og se også det der.
selve cocktailen er fantastisk. Tillykke med endnu en sejr. Er du seriøs? Ja, min anden sejr. Fyrene, vær ikke misundelige på mig. Hvad? Nej! Jeg har ingredienser til $1. Det er ikke fair. Og nu er jeg på 100. Ikke dårligt. Alt, hvad jeg behøver, er her. Og jeg har $1.000. Wow! Det er første gang, jeg har set så meget forskelligt mad. Jeg skulle have fundet på en anden opgave, men jeg glemte det. Hvor er den? Accepteret. Hvor er ægget? Okay, det var det. Kun et. Fint, jeg slår det i stykker. Det er så ulækkert. Jeg har fået en lille smule skalter, men det er okay. Tænd komfuret på maksimum. Vent, jeg kom til at ødelægge det. Nej, der er ild i panden. Hvordan slukker jeg den? Nej. Alt vil brænde for mig nu. Hvad skal jeg gøre? Jeg skal slukke den straks. Okay, jeg starter med at lave røræg med $100. Der er ikke noget kompliceret her. Vi slår et par æg ud i en pande. Vi spreder pølsen og bacon og steger det. Og jeg besluttede at adskille hviderne fra æggeblommerne. Nu tilsæt det røde farvestof. Perfekt. Bland det hele. Det blev til rød protein. Nu presser vi det over en anden portion protein. Og vi ruller det sammen til en rulle. Lad os lægge det på tallerkenen. Fremragende. Lad os nu skære det i stykker. Derefter garnere med sennep. Rosmarin og cherrytomater. Kok, vi er klar. Jeg brænder stadig op, kok, men jeg er klar. Okay, lad os prøve det. Det er umuligt at spise. Det var brændt. Hvad er der? Det er ulækkert. Brændte spejlæg? Gå væk herfra. Jane, hvad gjorde du? Okay, det ser smukt ud. Lad os prøve det. Ret lækkert. Og vi skal også have nogle cherrytomater. Godt arbejde. Tak, chef. Jeg prøvede. Okay, lad os se, hvad du har her. Lækker morgenmad. Ser virkelig lækker ud. Vidunderligt. Alting passer så godt sammen. Men denne gang, Bat Jane. Hvor uventet. Tak. Men ifølge resultaterne af udfordringen vinder Alex. Du har vundet $1 milliard. Wow! Fantastisk. Er det ham igen? Men hvordan? Hvorfor kigger du altid mærkeligt på mig? Hopes. Earl, jeg må hellere løbe. Del pengene. Vi indhenter dig. Vent! Alex mistede et par $. Jeg tager dem til mig. Nå, hvad skal vi lave med vores hund, Barney? Nå, hvor skal jeg starte? Jeg vil have en kage med en flydende fyldning indeni. Jeg har en fantastisk idé. Begynder at lave en kage. Klemmer fløden på kagen. Smører med en spattel. Selvom det ville være meget mere bekvemt med en tunge. Nu tilføjer vi lidt olie i midten. Wow! Her er nogle vingummier. Jeg smelter dem. Det er fantastisk. Og nu lad os hælde det ned i det hul. Lukker det. Færdig. Jeg er fantastisk. Nu har vi brug for noget krymmel. Se, det er ligesom mine poter. Og poter ovenpå. Det her er virkelig mærkeligt. Men det er da tid til, at jeg laver en fantastisk kage. Nå. Lad os lave et hul i midten. Perfekt. Nu skal vi bruge noget chokoladepasta. Dens farve minder mig om vand. Nogle vingummier. Det er små hajer. Det er som om de svømmer der. Det er lækkert.
videre. Der er mere slik herovre. Lad os sætte nogle M&M's rundt om kagen. Et mesterværk. Det er lidt vildt. Barney, vil du lege? Okay, fang bolden. Hvad er det? Bolden i mit træ? Barney, stop! Når denne kage er ødelagt. Jeg har bolden. Jeg er en god dreng. Du er tilbage. Alt, hvad jeg har tilbage, er et stykke tyggegummi. Måske kan jeg lave noget ud af dig. Lad os prøve at vikle tyggegummi omkring hele kagen. Vi vil prøve at skjule al ødelæggelsen. Nå, det er meget bedre. Nu, hæld din flydende hubba-bubba i slibemaskinen. Det var ikke nemt, men det blev flot. Hurra! Nu kan jeg ikke vente med at smage disse kager, begyndende med den lyserøde. Tag en bad. Wow, ligesom i min tegning. Se de bobler. Videre til den blå kage. Wow, så meget chokoladebase. Og se på de shorts. Wow, jeg kan virkelig godt lide det. Og nu, lad os prøve Barneys kage. Han gjorde et godt stykke arbejde. Og der er noget lækkert indeni. Det er vinderen. Mit kage har vundet. Jeg er den bedste kok. Hvad vil jeg nu? Jeg vil have popcorn. Det er en god idé. Fantastisk! Jeg skal lave den bedste popcorn til Danny. Hælder majskerner i gryden. Det er noget lækkert. Min yndlingshundemad. Det er så godt. Jeg er jaloux på Danny. Barney. Nu hælder jeg popcorn i en skål. Lad os skifte mærkatet til Dannys. Hvor sødt! Du er Det går godt, Barney. Jeg begynder også at lave popcorn til far. Jeg har en genial idé. Jeg vil bruge skumfiduser. Det bliver lækkert. Venter på, at skumfiduserne begynder at smelte, og at kernerne koger. Okay. Svinkød. Det er opslugt. Hvem ser utrolig ud? Du får dem til at... Hvad jeg vil. Jeg laver farverige kugler. Det er fantastisk. Hælder jordbærsirup over det hele. Gratis ting. Nogle farverige drys. Og min ret. Okay. Det er klart. Wendy. De gjorde det så godt. Nå, bare de ser så som så. Jeg ved, hvordan jeg kan gøre min almindelige popcorn bedre. Jeg vil putte flere majskerner i popcornmaskinen. Og her er dynamitten, så det kan gå hurtigere. Wendy, se! Noget flyver lige imod dig. Wendy, vågn op. Okay, nå, min popcorn er klar. Wow! Hvor skal jeg stoppe? Okay. Så meget. Det er en lang... Yeah, men smagen er temmelig almindelig. Wow, hvad? Hvad er det? Det ser mærkeligt ud. Det smager som hundemad. Nå, tid til popcorn fra chef. Jeg har aldrig set noget lignende. Det er sjovt at strække.
Ja, det er helt klart vejen. Okay. Jeg har vundet! Beklager. Denne sejr var alt for nem. Hvad har jeg lyst til at spise nu? Lav en burger til mig, tak. Hvad? En burger? Det lyder som en god idé. Lad os begynde at lave fars. Denne her er svinekoteletter. Jeg bruger små æg. Det er det. Lad os stege det på en pande. Tilsætter lidt ost. Min hemmelige ingrediens. Hundemad. Wow, det er så lækkert. Nå, her er min burger. Vel, din er større end min. Det kan jeg ikke klare. Jeg må finde på noget nu. Jeg har brug for noget chokoladeis. Vi putter det i en blender. Jeg tror, det er nok. Hælder lidt mælk i. Noget chokoladesirup ovenpå. Lækker. Nu mangler vi bare at blande det hele sammen. Vi sætter burgeren på et glas med chokolade milkshake og indsætter et sugerør. Hvad synes du? Shep, det her er genialt. Nå, min idé er også fantastisk. Jeg vil lave en sød burger ud af en donut. Jeg kan ikke åbne de ananas. Barney kan hjælpe mig. Disse kløer er meget skarpe. Fint. Lad os bruge en ananasring, nogle vingummier og en masse lag. Jordbærsirup på toppen og endnu et stykke lim. Du gjorde det fantastisk og lavede vidunderlige burger. Jeg starter med den største. Hundemad igen. Jeg er et menneske. Nej. Jeg vil... Hvad er det? Der er en milkshake her. Og en burger ovenpå. Cocktailen er lækker. Jeg er meget glad for at være her. Og burgeren er også lækker. Tid til at prøve den mest usædvanlige donutburger. Wow. Den søde burger. dessert. Virkelig lækker. Jeg giver helt klart denne burger en sejr. Juhu, sejren er min. Jeg er ked af det.